Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis Hus. Og like og følg mig og Juba, så vi kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, nu tænkte Juba faktisk, at jeg skulle prøve noget nudelværk. Og det er faktisk et en, jeg har glædet mig til. Jeg fandt ud af, at det også ikke var det bulldogs nudler, men det er faktisk Yumi's cremede carbonara smag. Som ser den her ud. Det er ikke bulldog, det troede jeg faktisk var, men Yumi's bulldog. Eller i hvert fald cremede carbonara. Og hvad jeg kan se, så foregår det på samme måde som bulldogs. Man koger det med vand, hælder vandet fra, og så putter man sovsen ind. Rører det ned, ned i gryden, og så putter man ned i en skål eller en tallerken, hvis man det. Så det synes jeg, vi skulle gå i gang. Nej, Juba? Ja, lad os prøve. Nå, det bliver da spændende. Det er spændende at prøve det. Ja. Det hænger fimmelværk, det her. Så er det kogende vand, og så er det bagefter det der i, ikke? Eller, jo, det er det, fordi ellers så taber man smagen. Ja. Det er rigtigt. Den er helt fyldt op, ja. Ja. Det er godt. Det bliver sjovt. Så står vi og venter på, at vandet det koger. Det er flot, det gør. Jeg skal ind på smagen. Det tror jeg gerne. Det er... Jeg kan godt lide, når det hedder cremede carbonara. Så lyder det som om, det smager lidt mere ost. Ja. Og lidt mere fyld i. Ja, det er det. Flydende, sådan... Flydende cremede carbonara smag. Bulldogs carbonara, den er også god, kan jeg godt lide. Ja, den lyser røde. Ja. Ja. Det er virkelig sådan noget sour cream nærmest. Carbonara. Ja. Sour cream. Bosen. Du ved. Hold op. Det dufter ligesom sour cream. Ja. Det er i hvert fald ikke noget, der lige kan spildes på tøj eller noget som helst. Okay. Tæt op det hele. Det kommer til at blive stærk om, hvordan det har været. Ja, det tror jeg også. Det er vandet, der skal koge først. Ned i det der. I 10 minutter. Okay. Inden vi putter det, eller så, når vi har gjort det, så skal det her hældes fra. Vandet skal hældes fra, inden vi putter det der ned i. Ja. Og så når det, vandet hældes fra, og det har stået der i 10 minutter, så skal det her i, og så skal det bare røres rundt, og så tror jeg, det er klar. Okay. Og det er ligesom sangjængsnudler. Okay. Ja, bulldognudler. Jeg stiller den derovre, for at det ikke vælter. Nå, ja. Så fint vil du på den tallerken. Det er en god stærk omgang, jeg har. Det gør det. Jeg har lige spildt det her, ikke? Ja. Tog jeg lige med fingeren lige.
synes jeg ikke. Så det vil sige, at de der lyserøde kommer op, de stærker? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at de fremhæver styrken, når der kommer alt muligt i. Det ved jeg ikke. Det er ikke så voldsomt, synes jeg ikke. Tror du ikke, det er nok? Jo. Hvor er det 10 minutter? 10 minutter. Så vi må fortsætte. Okay. Ja, det er godt. Så skal det bare, ja. Hej. Ja, og så tilbage på skålen igen over, eller ja, det er nok nemt så at røre det bagefter, så. Hvad skal det først i? Det er lige meget. Det er lige meget? Ja. Det skal blandes alligevel, jo. Skal du have det hele, eller kun halv? Jeg tager hele det, hvis du gør det. Det gør jeg da. Det er sådan set for sent nu, hvis jeg ikke skulle. Er der en gaffel over dig, Martin? Ja. Det dufter jo ikke særligt. Det dufter ikke særligt slemt. Nej, vel? Jeg tror, det er en rigtig kedelig omgang, det her, Martin. Ja, det er nok, det ved vi jo ikke. Spiser du med skæg, eller spiser du med gaffel, Gunn? Jeg spiser bare med en gaffel. Okay. Så må jeg lade spise det, som I ikke har. Så. Så går vi i gang, og det blev færdigt. Og det er jo ikke nogen challenge. Ellers så er det bare med at prøve det, fordi at Juga synes, at du tager og smage det. Og jeg synes, vi skulle gå i gang. Er du klar? Ja. Ja. Skål. Skål for det. Det er så ikke lang nudler i forhold til. Til det her bulldog med nudler. Det er de omgang. Godt smag, det er stærkt, men det er ikke så. Det er ikke voldsomt. Så er jeg bedre end de der andre der. Hvad for nogen? Bylder, kammerater. Ja, det synes jeg er bedre. Ja, det er. Ja. Ja. De er de meget nok bedre. Det er en kedelig omgang. Ja, det er en kedelig omgang. Det eneste, man kan smage, det er en jylig nøsten. Ja. Jeg synes, den vi fik sidste gang, den lille med harmonier og lime, det var værre end det her. Ja. Men der laver vi ikke video, jo. Men den er ikke sådan. Ej, den er værre, ja. Eller hvad?
man bare smage lime, ikke? Jo. Det var i hvert fald bedre, det her. Mm. Ja, vi har så mange måder at være. Ja. Ja, det ser ud som en røvkedelig unge. Ja. Men som nybegynder, nok synes den er stærk. Det her. Nej. Det klister sig fast. Ja, det gør. Ja. Det er ikke en, vi tjener rap. Det er på rap for. Nej. Det eneste, man kan smage her, det er en ren gylle. Jeg ved ikke, om der er pasta carbonara det her. Nej, man kan også smage den her, som der er kommet kræft og noget i, men det er ikke sådan, det smager så meget af det. Så nu er vi spist op, og vi tænkte, det var ikke noget. Nej. Men det skulle prøves. Så skål. Skål. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Så husk at like og følge mig, så I kan blive del af Rigtig Mands Crew. Til vi ses igen. Hej hej. Hej hej.